Optænding af din HETA-indsats ved brug af top-down-metoden. Sørg for, at luftreguleringen er helt åben. For den ideelle opstart anbefaler vi at opbygge dit optændningsbrænde på denne måde. Placer din optændingsblok oven på optændingsbrændet. Når ilden er tændt, lukkes døren. Det kan være nødvendigt at holde døren som vist i 3-5 minutter for at generere et godt træk og en hurtigere opstart. Lad den første afbrænding brænde helt ned, inden du genfylder. Dette skal gøres med luftreguleringen fuldt åben. Efter genopfyldningen lader du ilden etablere sig, før du justerer luftreguleringen ned til det ønskede niveau. Nu kan du læne dig tilbage, slappe af og nyde din HETA-indsats. Find din lokale forhandler på heta.dk.